Hej, nu vil jeg prøve at lave sådan en selvrettende øvelse til betingede udfølgelse, som I måske kunne bruge til jeres kursister, eller vise, hvordan I laver sådan en øvelse i en betinget udfølge, som I kunne bruge til kursisterne. Carsten Elbro skriver hele tiden i sin bog, at det er meget vigtigt, at mennesker med læsevanskeligheder, de bliver undervist systematisk i de betingede lydfølger. Det vil sige, at man starter med, med de mest undtagelsesfrie og hyppige, så går man videre til de lidt mere mærkelige lydfølgeregler. Det han så indirekte siger er også, at I jo skal have styr på lige præcis, hvad for en, hvor jeres kursist er i tilegnelsen af lydprincip 2, i tilegnelsen af de betingede lydfølger. Nu forestiller jeg mig her, at jeg har en kursist, en trin 2 kursist, som måske altså, som har sådan styr på lydprincippet på enkelt lydsniveau, og er også i gang med at tilegne sig nogle af de betingede lydfølger. Jeg forestiller mig, at jeg vil lave en øvelse til den her kursist, som handler om lyden y. Hvis jeg kan høre, at han har svært ved at stave ord med y, hvis jeg ser, at han har svært ved at stave ord med y, og hvis jeg kan høre, at han har svært ved at læse ord med y, så kunne jeg lave en øvelse, der var selvrettende på den her måde. Først så har jeg åbnet sådan et nyt smart dokument her. Nu står pilen og blinker, fordi den venter på, at jeg laver noget. Og jeg tror gerne, at jeg vil lave sådan en øvelse, ligesom den, jeg viste jer. Så jeg starter med at skrive nogle ord, jeg vil have ham til at sortere. Nej, først så laver jeg lige opgaven. Så skriver jeg lige til kursisten. Du skal sortere ordene på næste side. Og så låser jeg teksten her, fordi den vil jeg jo ikke have, at kursisten skal kunne flytte rundt med. Den er blevet låst nu. Yes. Og hvis jeg gerne vil være sikker på, at han ser opgaven, så kan jeg også gå ind og vælge egenskaber. Og så give skriften en rød farve. Så skal jeg skulle lige huske at markere skriften også. Så. Nu er selve opgaven blevet rød. Yes. Tror jeg. Det er den også. Så trykker jeg på pilen hernede, fordi nu går jeg videre til næste tavle, som sliden hedder i det her program. Nu skal jeg have fat i nogle ord, som jeg vil have ham til at sortere for at finde ud af noget om y's lyd, noget om hvordan y kan lyde. Og der har jeg for eksempel, jeg kunne vælge sådan et ord som ryge. Det tror jeg, han skal placere. Så når jeg har skrevet ryge her, så skriver jeg ikke videre ind i feltet, fordi så kan man ikke flytte med det. Så klikker jeg et andet sted på skærmen, sådan her, og begynder at skrive det næste ord, byge. Og så klikker jeg videre, og skriver bygge, og brygge. Når jeg så er færdig med at skrive de ord, jeg vil sortere, så klikker jeg, jeg klikkede jo på det her bogstav for at begynde at skrive, så klikker jeg på pilen i stedet for. For nu er jeg inde i sådan en tilstand, hvor at jeg kan rykke rundt på ordene med min cursor. Det kan kursisten, der skal lave øvelsen, faktisk også, fordi de her ord, dem låste jeg jo ikke. Nu vil jeg have, at han skal sortere dem i to kasser, så skal jeg have lavet nogle kasser. Jeg vælger en figur. Jeg er kedelig, så jeg vælger altid den firkantede. Og så klikker jeg lige hernede, så jeg kan. Nå, det var sgu da den runde, jeg fik valgt her. Så tager vi den. Når jeg har lavet min figur, så klikker jeg på pilen igen. Fordi ellers bliver jeg bare ved med at komme cirkler, hver gang jeg trykker på skærmen. Nu trykker jeg på pilen igen. Og så kan jeg flytte rundt med min cirkel her. Ja, så vil jeg så godt. Jeg vil godt have, at han skal sortere de her ord efter, om y lyder som sig selv, eller det lyder som ø. Så jeg kopierer lige den her, og laver en til af dem. Hvor havde vi kopien? Her. Og så går jeg ind i rediger.
og skriver sæt ind, så har jeg lavet en cirkel til. Indtil nu, der er det bare cirkler, men lige om lidt, så gør jeg noget, der er lidt smart. Nu skal jeg nemlig til at bruge det værktøj, der hedder... Ej, dem her, dem låser vi i øvrigt også, fordi at vi vil jo ikke have, at han skal kun kunne flytte rundt med ordene på sidsten, så jeg låser lige den her. Låser lige den anden også. Så er de låst. Så klikker jeg for at markere. Åh nej, jeg skal lige have skrevet overskrifterne på dem først. Jeg skal lige bruge noget tekst igen. Så skal jeg, i den her kasse, der skal der være ord, hvor y lyder som y. Og det vil jeg lige have lavet lidt mindre. Hvor fanden er skriftstørrelsen henne? Nå, det er også lige meget. Jamen, laver det rødt, så at kursisten kan se, at det er det, der skal være i den her. Og i den her år, der vil jeg have ord, hvor y lyder som ø. Og det vil jeg også godt lige have rødt, så jeg er sikker på, at han får øje på det. Sådan her. Så klikker jeg på pilen igen, for at kunne rykke rundt med det her. Jeg lader det hen, så det står pænt over cirklerne. Og så vil jeg også godt lige have det her låst. Det skal han jo ikke kunne flytte rundt med. Og det her det låser også. Så markerer jeg min cirkel. Og så går jeg ind i den her lille Lego-klods ude i menulinjen herude og siger, klikker på Bobs, på aktivitetsværktøj og klikker Rediger. Nu er den her inde i en redigeringstilstand. Så klikker jeg på et tomt sted i teksten. Og så går jeg ind og siger, hvad for nogle ord vil jeg gerne have, han rykker ned i y lyder som y. Jeg vil gerne have, han rykker ryge derned. Så tager jeg klikker på ryge og flytter det ud i Lego-klodsen. Og så flytter jeg det op i det felt, hvor det hedder accepterer disse objekter. Slup, så står det der. Så klikker jeg på top sted igen og siger, at der er flere ord, hvor y lyder som sig selv. Det er det sådan set. Der er også byge. Det skal også i den her. Og der er bygge. Det skal også over på Lego-klodsen og op i accepterer disse objekter. Så når man har gjort det, når man har fundet alle dem, der skal kunne høre, der hører hjemme i den boble, i den cirkel der, så skriver man tilføj de resterende, og de resterende, det var så i det her tilfælde kun ordet brygge, for brygge er det eneste, hvor y ikke lyder som sig selv. Og så er jeg i princippet, kan jeg jo bare klikke færdig her, men jeg kan også klikke på indstillinger og siger, hvad skal der ske med det ord, som, når et ord bliver accepteret, og jeg vil bare have, at kursisten selv skal kunne placere ordet inde i cirklen, så jeg skriver ingenting. Den der med, hvad skal der ske med brygge, hvis man flytter det ned i cirklen, det skal hoppe tilbage. Nu er jeg færdig. Så klikker jeg på et tomt sted i teksten. Så mangler jeg kun én ting. Jeg mangler at klikke en ekstra gang på cirklen, og gå ned og klikke på rækkefølge, og sige, placer bagerst. Fordi jeg vil jo have, at når han rykker byge herind, så kan man se byge. Nu er det cirklen, der ligger bagerst, og ordet, der ligger forrest. Hvis cirklen er ligget forrest, så er den blevet, så er byge blevet usynlig. Nå, så skal vi markere den her. Jeg går også ind og markerer ind i Lego-klodsen, trykker på rediger. Så der kommer de der cirkler ovenpå. Så der var faktisk kun et ord, hvor y lød som ø. Det var brygge. Og det rykker over på Lego-klassen. Lego-klodsen. Og så rykker jeg det op i den der accepterer. Og så skal alle de andre, de resterende ord, faktisk være hernede. Og så går jeg ind i indstillinger, fordi jeg vil have... Jeg vil ikke have, at det to ordene toner ud. Jeg vil ikke have, at de forsvinder. Så trykker jeg på ingen og trykker på færdig.
Og så skal vi lige se, hvad der sker, hvis jeg rykker brygge herind, så skulle det gerne... Åh, oh, det blev gennemsigtigt, så der har jeg glemt at gøre... Placere cirklen bagerst. Det gør jeg lige nu. Placere cirklen bagerst. Sådan. Så nu forestiller jeg, at kursisten kommer her, så skal han jo gerne tænke, nå, ryge, der lyder y som sig selv. Ryge, der lyder y som sig selv. Brygge, der lyder y som sig selv der. Nej, det gjorde det ikke. Så må det skulle være herovre. Og så bygge, bygge, der har han lidt til at bygge, bygge, bygge. Måske lyder det lidt som noget. Skal vi se, om det gør det? Nej, det gjorde det ikke. Så det skal være herovre. Så kursisten får sådan set de rigtige svar. Når han så har lavet den her opgave, sorteringsopgave, så skal han jo gerne reflektere over, hvorfor det er sådan her. Så næste opgave kunne klassisk gå på, at jeg nu vælger tekstboksen igen, skriver, hvad skal der til, for at y kommer til at lyde som ø. Og det jeg vældig gerne vil have, jeg tror lige jeg låser det her også, det er ens egenskab, og så vil jeg godt lige have, at opgaven skal være rød, fordi den overser man til det. Og så vil jeg godt lige have, at han ikke skal kunne flytte med opgaven. Sådan der. Smukt. Nå. Men jeg vil jo gerne have, at han får besvaret det her spørgsmål, går tilbage til forrige slide og ser, hvordan han har placeret ordene, og tænker, y mellem R og G. Her står det mellem R og G. Det lyder åbenbart som sig selv. Men herover der står det sørme også mellem R og G over i brygge. Hvad er så forskellen? Hvad er forskellen på Y's placering i brygge og ryge? Der er faktisk kun én, og det er, at Y er kort. Så reglen hedder jo, at Y lyder som Ø, når det er kort og står mellem R og G. Fordi når det er kort og står mellem B og G, så lyder det også stadigvæk som bygge. Så der er altså, den kursisten skal gerne kunne konkludere, at der er to ting, der skal være opfyldt, for at der er den her, for at det er sådan her. Hvis det nu er sådan, at I laver sådan nogle små programmer her, de kan sidde og løse selv, så kan de jo sådan set komme til at selv formulere deres betingede lydfølgeregler. Altså det, jeg gerne vil have, man kunne jo lave for eksempel sådan et felt, et tekstfelt her til kursisten, hvor de skulle skrive i, at på den ene side, så skal y skal stå foran en dobbeltkonsonant. Og det andet, det er y skal og stå, kunne man altså skrive, og stå mellem r og g. Det er den regel, man kan konkludere ud, fordi jeg nu har kursisten formuleret sin egen lydfølgeregel. Det er derfor, jeg synes, det er smart med de her selvrettende øvelser. Det smarte er jo, at han kan næsten ikke komme til at lave en forkert lydfølgeregel, for han kan jo ikke komme til at placere ordene forkert. Det var sådan en idé. Det er ret krævende selvfølgelig, men når I begynder på at lave de her selvrettende øvelser, så er det jo nogen, I kan genbruge forskellige kursister. Så det var lige en idé, en af de grunde til, at jeg synes, det er smart med det her smartboard. Det er især smart, hvis I har et smartboard i klassen. De kan sagtens sidde og løse de her med cursoren og ved computeren. Men hvis de har et smartboard i klassen, så kan det blive en fælles øvelse. Det er rigtig fedt. Yes.